Hej, mit navn er Caroline Jørgensen, og jeg er ernæringsassistentelev i Nordisk Mad Brønderslev. Jeg elsker mad, og jeg elsker at være kreativ mad, og jeg elsker simpelthen det her fag. Det jeg godt kan lide ved det fag her, det er, at jeg kan få lov til at så tage mit arbejde med hjem. Det er ikke noget, jeg skal lægge fra mig, når det er, jeg har fri, så mange andre fag. Jeg kan simpelthen tage det med hjem og øve det og glæde andre med at så stå og øve mig og lave mad. Det bedste det er, at man kan få lov til at så lave et godt måltid til nogen, og de får sådan helt julelys i øjnene og bare tænker, at det smager lige så godt, som hvis min egen mor havde lavet det. Det jeg også rigtig godt kan lide ved det fag her, det er, at der er så mange bagtanker med det. Så meget baggrundsviden med det, og man kan forsøge sig med så mange ting. Så har vi været ude og lave en vaniljetest på folk og se, hvor godt de smager, hvis de ikke kan lugte det. Så skal vi lige i gang med et lille forsøg, hvor det er, at vi skal se, hvor godt smagtesten, altså en smagsløg, de virker på de her 3 drenge. Og vi finder ud af, om de kan gætte, hvad det er, de skal smage på. Og så sutter I lige på jeres fingre. En af gangen her. Kan I gætte, hvad det er? Vanilje. Ja, præcis. Ja. Da I lige fik det ind i munden, så kunne I ikke smage, hvad det var, fordi I holdt jer for næsen, vel? Nej. Og så når man lige så snart man slipper, og der kommer luft ind, så udvikler smagsløgene sig, sådan så at man kan smage, hvad det er, man får ind i munden. Og en anden ting, for eksempel hvis man har alle grundsmagene i et måltid, så er det også videnskabeligt bevist, at vi bliver mere mætte og tilfredse i vores kroppe med det. For eksempel i en hotdog, der har man alle grundsmagene i. Salt, det er pølsen, og det er også umami. Og så har man sødt, det kan for eksempel være ketchupen, og de restede løg, de er også sødme. Og surt, det kan være de syltede agurker. Bitter, det er sennep. Så der har du det hele i, og der er også forskellige teksturer der. Det jeg drømmer om, det er at blive endnu bedre til det her fag, og så gøre endnu flere glade med min mad. Og her kommer der så et lille klip med mig, og selvfølgelig mit fag,